skal du så høre et nyt band. The Bondo Beatles kalder de sig. Og de er hurtigt blevet populære på YouTube, hvor deres musikvideo ligger. På et par dage, der har faktisk over 12.000 set videoen. Den er indspillet i Aarhus, og den har sådan helt klare referencer til den berømte Beatles-koncert på toppen af et hus i Abbey Road. For Bondo Beatles her, de har indspillet videoen på toppen af en ejendom i Aarhus Midtby. Men her er så Bondo Beatles med deres Don't Lock Me Out. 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 Nobody ever locked me out before. Not before. Not before. And if somebody locked me out once more, not once more, oh no more. Don't lock me out. Don't lock me out. Don't lock me out. Don't lock me out. I'm look out. Det er blandt andet lærer Anders Schunk fra Elev Skole ved Aarhus, der har lavet den lille video, hvor The Bondo Beatles ligesom forbilleder står på toppen, men denne gang altså i Aarhus. Det er en ganske flot lavet lille video, men altså Anders Schunk, jeg synes, der er sket noget med teksten. Ja, det er rigtigt. Vi har gået og snakket her de sidste par uger om, at vi har været lukket. Vi midt den her lockout her, og i stedet for at synge Don't Let Me Down, synger vi jo Don't Lock Me Out. Så det er en reaktion på den konflikt, der er lige nu her mellem lærerne og KL. Og det er selvfølgelig også derfor, I kalder jer Bondo Beatles. Ja, det synes vi lå godt i munden. Hvordan fik du ideen til at lige at vride den gamle Beatles-melodi i den retning? Jamen, det var lige for at synge det, synes jeg. Og så i søndags, der ringede jeg så til nogle venner, jeg har, som spiller i et aarhusiansk band, der hedder Whitewood Joe, og fik dem til at sætte det sammen. Og det gjorde de så på 2 dage, og så i onsdags indspillede vi videoen på tag i Studiesgade. Og så fik vi klippet det sammen i torsdag, og så kom det ud i dag efter. Og så er der lidt publikumsbilleder fra Beatles-filmen, men hvordan reagerede folk i Aarhus, der I gav koncert der på toppen af Studiesgade? Jamen, det er rigtigt. Filmen, der ligger på YouTube nu her, der har vi så valgt at tage nogle billeder med fra London for at bevare den der klare reference til Beatles koncert fra 69. Men da vi spillede i Studiesgade, var der rent faktisk også et stort publikum, så folk nede på Trodenfus blev lidt overrasket over, at Lennon og Ringo og de andre drenge stod på taget der. Ja, for når man ser jer på afstand, så ligner I dem jo. Ja, tak for det. Hvordan gik det? Det har også noget at gøre med, at vi også har gode kontakter til den kostymeforretning, der ligger på Trøjborg, der hedder Alice Kostymeland, som simpelthen ligger inde med en masse gode kostymer, så der bliver vi også lidt godt på. Det må have været et kæmpe arbejde, men det har jo så altså også tiden til nu. Ja, det er jo, det handler jo for os meget om at skabe en positiv opmærksomhed omkring lærerne i den her konflikt her. I vores kamp for at få nogle ordentlige arbejdsvilkår, så vil vi gerne stadigvæk sørge for, at der er en fortsat positiv opmærksomhed. Er det også fordi, det er svært at få tiden til at gå? Det er virkelig rart at kunne kaste over nogle projekter, når man lige pludselig kan få lov til at arbejde. Så det har meget at gøre med at holde sig til i gang også. Hvis man vil se den på YouTube, hvad skal man så lede efter? Altså, The Bondo Beatles og Don't Lock Me Out, det er de søgeord, der gerne skulle bringe en derhen. Tak skal du have, og her hører vi så slutningen af
den lille video Don't Lock Me Out med The Bondo Beatles. Please let me work. Ja, det er næsten som at se Beatles i Aarhus. The Bondo Beatles, Don't Lock Me Out. Måske en slags SOS. Den kommer i hvert fald her fra ABBA.